tappe 2. Hvorfor skal man være 13? Jamen altså, sådan er det. Jeg er big spenderen. Hvorfor taber jeg en gulerod? Hvorfor kan jeg føle mig som taber? Bryggermand Bob, han morer sig. Har noget ekstra nyt klorhexidin. Hvordan skal jeg klare mig i en lorteskov? Det er Sardim. Jeg har lyst til at græde. Det er Sardim. Hvad ser du? Hvad ser du, mig, Pipper Bobby? Desværre. Vi er tilbage til næsten 1911. Hvad ser du? Hvad siger det galt?